YouTube channel Spoken Languages. Где находится ближайший торговый центр? Hvor ligger det nærmeste center? Hvor ligger det nærmeste center? Центр находится за углом здания. Centret ligger bag ved bygningen. Centret ligger bag ved bygningen. Где здесь можно купить одежду? Hvor kan man købe tøj? Hvor kan man købe tøj? Магазины одежды на втором этаже. Tøjbutikkerne er på anden sal. Tøjbutikkerne er på anden sal. Есть ли здесь продуктовый магазин? Findes der et supermarked her? Findes der et supermarked her? Да, супермаркет в подвальном этаже. Ja, supermarkedet er i kælderen. Ja, supermarkedet er i kælderen. Сколько стоит эта синяя куртка? Hvad koster denne blå jakke? Hvad koster denne blå jakke? Куртка стоит 500 датских крон. Jakken koster 500 kroner. Jakken koster 500 kroner. Принимаете ли вы банковские карты? Tager I imod betalingskort her? Tager I imod betalingskort her? Да, мы принимаем все карты. Ja, vi tager alle kort. Ja, vi tager alle kort. Есть ли здесь бесплатный интернет? Er der gratis internet her? Er der gratis internet her? Да, используйте сеть торгового центра. Ja, brug centrets eget netværk. Ja, brug centrets eget netværk. Где найти отдел детских игрушек? Hvor er afdelingen for legetøj? Hvor er afdelingen for legetøj? Игрушки продаются на третьем этаже. Legetøj sælges på tredje sal. Legetøj sælges på tredje sal. Работает ли сегодня этот магазин? Er denne butik åben i dag? Er denne butik åben i dag? Да, магазин открыт до вечера. Ja, butikken er åben til aften. Ja, butikken er åben til aften. Есть ли скидки на товары? Er der rabat på varer? Er der rabat på varer? Да, сейчас сезонные большие скидки. Ja, der er store sæsonrabatter. Ja, der er store sæsonrabatter. Можно ли вернуть этот товар? Kan jeg returnere denne vare? Kan jeg returnere denne vare? Да, принесите чек в кассу. Ja, medbring kvitteringen til kassen. Ja, medbring kvitteringen til kassen. Есть ли здесь комната матери? Findes der et puslerum her? Findes der et puslerum her? Да, комната находится возле туалетов. Ja, rummet er nær toiletterne. Ja, rummet er nær toiletterne. Где можно купить мобильный телефон? Hvor køber jeg en mobil? Hvor køber jeg en mobil? Магазин телефонов на первом этаже.
Mobilbutikken er på første sal. Mobilbutikken er på første sal. Где находится выход из центра? Hvor er udgangen fra centret? Hvor er udgangen fra centret? Выход находится прямо за углом. Udgangen er lige om hjørnet. Udgangen er lige om hjørnet. Есть ли здесь магазин косметики? Er der en kosmetikbutik her? Er der en kosmetikbutik her? Да, магазин косметики находится рядом. Ja, kosmetikbutikken ligger lige her. Ja, kosmetikbutikken ligger lige her. Есть ли здесь магазин часов? Findes der en urbutik her? Findes der en urbutik her? Да, ювелирный магазин продает часы. Ja, guldsmeden sælger også ure. Ja, guldsmeden sælger også ure. Где найти отдел мужской одежды? Hvor er afdelingen for herretøj? Hvor er afdelingen for herretøj? Мужская одежда на втором этаже. Herretøj er på anden sal. Herretøj er på anden sal. Где купить спортивные товары здесь? Hvor køber jeg sportsudstyr her? Hvor køber jeg sportsudstyr her? Спортивный магазин находится внизу. Sportsbutikken ligger nede i stuen. Sportsbutikken ligger nede i stuen. Есть ли здесь книжный магазин? Er der en boghandel her? Er der en boghandel her? Да, книжный магазин прямо здесь. Ja, boghandlen ligger lige her. Ja, boghandlen ligger lige her. Где можно купить цветы здесь? Hvor kan man købe blomster? Hvor kan man købe blomster? Цветочный магазин у главного входа. Blomsterbutikken er ved hovedindgangen her. Blomsterbutikken er ved hovedindgangen her. Где находится отдел нижнего белья? Hvor er afdelingen for lingeri? Hvor er afdelingen for lingeri? Белье продается на втором этаже. Lingeri sælges på anden sal. Lingeri sælges på anden sal. Где можно купить зарядку телефона? Hvor køber jeg en oplader? Hvor køber jeg en oplader? Купите в магазине электроники рядом. Køb den i elektronikbutikken her. Køb den i elektronikbutikken her. Где можно купить свежие фрукты? Hvor køber man friske frugter? Hvor køber man friske frugter? Супермаркет продает все свежие фрукты. Supermarkedet sælger alle friske frugter. Supermarkedet sælger alle friske frugter. Где находится отдел верхней одежды? Hvor er afdelingen for overtøj? Hvor er afdelingen for overtøj? Верхняя одежда на первом этаже. Overtøj er på første sal. Overtøj er på første sal. Есть ли здесь магазин сумок? Findes der en taskebutik her?
Findes der en taskebutik her? Да, магазин сумок находится рядом. Ja, taskebutikken ligger lige her. Ja, taskebutikken ligger lige her. Где найти отдел мужской обуви? Hvor er afdelingen for herresko? Hvor er afdelingen for herresko? Мужская обувь на втором этаже. Herresko er på anden sal. Herresko er på anden sal. Где можно купить вкусный чай? Hvor køber man god te? Hvor køber man god te? Чайный магазин находится внизу здесь. Tebutikken ligger nede i stuen. Tebutikken ligger nede i stuen. Есть ли у вас размер поменьше? Har I en mindre størrelse? Har I en mindre størrelse? К сожалению, это самый маленький. Desværre er det den mindste. Desværre er det den mindste. Работает ли здесь бесплатный Wi-Fi? Virker det gratis wifi her? Virker det gratis wifi her? Да, сеть называется Центр Гость. Ja, netværket hedder Center Gæst. Ja, netværket hedder Center Gæst. Есть ли здесь аптека внутри? Findes der et apotek her? Findes der et apotek her? Да, аптека рядом с выходом. Ja, apoteket er nær udgangen. Ja, apoteket er nær udgangen. Где можно купить подарок другу? Hvor kan jeg købe gaver? Hvor kan jeg købe gaver? Попробуйте магазин подарков справа. Prøv gavebutikken til højre her. Prøv gavebutikken til højre her. Можно ли здесь купить очки? Kan man købe briller her? Kan man købe briller her? Да, оптика находится слева. Ja, optikeren ligger til venstre. Ja, optikeren ligger til venstre. Где купить билеты в кино? Hvor køber man biografbilletter her? Hvor køber man biografbilletter her? Касса кинотеатра на верхнем этаже. Biografen er på øverste etage. Biografen er på øverste etage. Есть ли здесь пункт обмена? Findes der en vekselbørs her? Findes der en vekselbørs her? Нет, здесь нет обмена валют. Nej, der er ingen vekselbørs. Nej, der er ingen vekselbørs. Где купить товары для дома? Hvor køber man boligartikler her? Hvor køber man boligartikler her? Магазин товаров для дома рядом. Boligbutikken ligger lige ved siden. Boligbutikken ligger lige ved siden. Есть ли здесь магазин сладостей? Findes der en slikbutik her? Findes der en slikbutik her? Да, магазин сладостей у входа. Ja, slikbutikken er ved indgangen. Ja, slikbutikken er ved indgangen.
Где купить товары для животных? Hvor køber man dyreartikler her? Hvor køber man dyreartikler her? Магазин для животных в подвале. Dyrebutikken er nede i kælderen. Dyrebutikken er nede i kælderen. Есть ли здесь магазин игр? Er der en spilbutik her? Er der en spilbutik her? Да, магазин игр на третьем. Ja, spilbutikken er på tredje. Ja, spilbutikken er på tredje. Есть ли здесь магазин музыки? Findes der en musikbutik her? Findes der en musikbutik her? Да, музыкальный магазин в конце. Ja, musikbutikken er for enden. Ja, musikbutikken er for enden. Есть ли здесь магазин тканей? Er der en stofbutik her? Er der en stofbutik her? Да, магазин тканей на втором. Ja, stofbutikken er på anden. Ja, stofbutikken er på anden. Работает ли магазин в воскресенье? Er butikken åben om søndagen? Er butikken åben om søndagen? Да, магазин открыт весь день. Ja, butikken har åbent hele dagen. Ja, butikken har åbent hele dagen. Есть ли здесь примерочные кабинки? Er der prøverum til rådighed? Er der prøverum til rådighed? Примерочные находятся в глубине зала. Prøverummene er bagerst i butikken. Prøverummene er bagerst i butikken. Где продают качественную спортивную одежду? Hvor sælges godt sportstøj her? Hvor sælges godt sportstøj her? Спортивный магазин в конце зала. Sportsbutikken er for enden her. Sportsbutikken er for enden her. Есть ли здесь отдел парфюмерии? Er der en parfumeafdeling her? Er der en parfumeafdeling her? Да, косметика на первом этаже. Ja, kosmetik er i stueetagen. Ja, kosmetik er i stueetagen. Есть ли здесь бесплатная вода? Er der gratis vand her? Er der gratis vand her? Да, фонтанчики есть в коридорах. Ja, drikkefontæner findes i gangene. Ja, drikkefontæner findes i gangene. Где можно купить солнцезащитные очки? Hvor køber jeg solbriller her? Hvor køber jeg solbriller her? Оптика находится на втором этаже. Optikeren ligger på anden sal. Optikeren ligger på anden sal. Есть ли здесь зона Wi-Fi? Er der et wifi-område? Er der et wifi-område? Да, в кафе есть интернет. Ja, caféen har trådløst internet. Ja, caféen har trådløst internet. Можно ли здесь купить газеты? Kan man købe aviser her? Kan man købe aviser her? Да, в киоске у входа. Ja, i kiosken ved indgangen.
Ja, i kiosken ved indgangen. Есть ли здесь место курения? Er der et rygeområde her? Er der et rygeområde her? Курение разрешено только на улице. Rygning er kun tilladt udenfor. Rygning er kun tilladt udenfor. Где купить билеты на автобус? Hvor køber man busbilletter her? Hvor køber man busbilletter her? Билеты продаются в киоске центра. Billetter sælges i centrets kiosk. Billetter sælges i centrets kiosk. Можно ли здесь купить батарейки? Kan man købe batterier her? Kan man købe batterier her? Да, в любом магазине электроники. Ja, i enhver elektronikbutik her. Ja, i enhver elektronikbutik her. Есть ли здесь охрана центра? Er der vagter i centret? Er der vagter i centret? Да, охрана патрулирует весь центр. Ja, vagter patruljerer hele centret. Ja, vagter patruljerer hele centret. Где находится ближайший туалет здесь? Hvor er det nærmeste toilet her? Hvor er det nærmeste toilet her? Туалеты находятся рядом с лифтом. Toiletterne er ved siden af elevatoren. Toiletterne er ved siden af elevatoren. Во сколько закрывается этот магазин? Hvornår lukker denne butik i dag? Hvornår lukker denne butik i dag? Магазин закрывается в 8 вечера. Butikken lukker klokken 8 om aftenen. Butikken lukker klokken 8 om aftenen. Есть ли здесь парковка рядом? Er der parkering i nærheden her? Er der parkering i nærheden her? Да, парковка есть под землей. Ja, der er parkering under jorden. Ja, der er parkering under jorden. Когда открывается этот торговый центр? Hvornår åbner dette store center? Hvornår åbner dette store center? Магазины открываются в 10 утра. Butikkerne åbner klokken 10 om morgenen. Butikkerne åbner klokken 10 om morgenen. Где я могу примерить обувь? Hvor kan jeg prøve sko? Hvor kan jeg prøve sko? Примерочный находится в конце зала. Prøverummene er for enden af hallen. Prøverummene er for enden af hallen. Где находится ближайший банкомат здесь? Hvor finder jeg en hæveautomat? Hvor finder jeg en hæveautomat? Банкомат стоит у главного входа. Hæveautomaten står ved hovedindgangen her. Hæveautomaten står ved hovedindgangen her. Где можно купить вкусный кофе? Hvor kan man købe kaffe? Hvor kan man købe kaffe? Кафе находится на первом этаже. Caféen ligger på første sal. Caféen ligger på første sal. Есть ли здесь магазин электроники? Findes der en elektronikbutik her? Findes der en elektronikbutik her?
Да, магазин электроники справа сейчас. Ja, elektronikbutikken er til højre. Ja, elektronikbutikken er til højre. Где можно оставить свои сумки? Hvor kan jeg stille tasker? Hvor kan jeg stille tasker? Используйте ячейки возле входа. Brug skabene ved indgangen her. Brug skabene ved indgangen her. Есть ли здесь аптека поблизости? Er der et apotek nær? Er der et apotek nær? Аптека находится в левом крыле. Apoteket ligger i venstre fløj. Apoteket ligger i venstre fløj. Где купить подарок для друга? Hvor køber jeg en gave? Hvor køber jeg en gave? Попробуйте зайти в книжный магазин. Prøv at besøge boghandlen her. Prøv at besøge boghandlen her. Где находится лифт на парковку? Hvor er elevatoren til parkering? Hvor er elevatoren til parkering? Лифт находится за эскалатором прямо. Elevatoren er bag rulletrappen fremme. Elevatoren er bag rulletrappen fremme. Где можно купить свежий хлеб? Hvor køber man frisk brød? Hvor køber man frisk brød? Пекарня находится у главного входа. Bageren ligger ved hovedindgangen her. Bageren ligger ved hovedindgangen her. Где найти отдел женской обуви? Hvor er afdelingen for sko? Hvor er afdelingen for sko? Женская обувь на втором этаже. Damesko er på anden sal. Damesko er på anden sal. Где находится стойка информации центра? Hvor er centrets information her? Hvor er centrets information her? Стойка находится в центре зала. Informationen er midt i hallen. Informationen er midt i hallen. Где можно вкусно пообедать здесь? Hvor kan man spise frokost? Hvor kan man spise frokost? Рестораны находятся на верхнем этаже. Restauranterne er på øverste etage. Restauranterne er på øverste etage. Где найти отдел товаров дома? Hvor er afdelingen for bolig? Hvor er afdelingen for bolig? Товары для дома на этаже. Boligartikler er på denne etage. Boligartikler er på denne etage. Где можно купить вкусные сладости? Hvor køber man god slik? Hvor køber man god slik? Кондитерская находится в центре зала. Slikbutikken er midt i hallen. Slikbutikken er midt i hallen. Где можно купить качественные очки? Hvor køber man gode briller? Hvor køber man gode briller? Оптика находится на первом этаже. Optikeren ligger på første sal. Optikeren ligger på første sal. Где находится отдел детской одежды? Hvor er afdelingen for børnetøj?
Hvor er afdelingen for børnetøj? Детская одежда на третьем этаже. Børnetøj er på tredje sal. Børnetøj er på tredje sal. Где найти отдел женской одежды? Hvor er afdelingen for dametøj? Hvor er afdelingen for dametøj? Женская одежда на втором этаже. Dametøj er på anden sal. Dametøj er på anden sal. Где здесь можно вкусно поесть? Hvor kan man spise godt? Hvor kan man spise godt? На третьем этаже фудкорт. Der er madmarked på tredje. Der er madmarked på tredje. Есть ли здесь кафе с кофе? Er der en kaffebar her? Er der en kaffebar her? Да, кафе есть на первом. Ja, caféen er i stuen. Ja, caféen er i stuen. Где можно купить детские игрушки? Hvor køber man legetøj her? Hvor køber man legetøj her? Магазин игрушек на третьем этаже. Legetøjsbutikken er på tredje sal. Legetøjsbutikken er på tredje sal. YouTube channel Spoken Languages. Есть ли здесь лифт рядом? Er der en elevator her? Er der en elevator her? Да, лифт за углом справа. Ja, elevatoren er om hjørnet. Ja, elevatoren er om hjørnet. Где купить спортивную одежду здесь? Hvor køber jeg sportstøj her? Hvor køber jeg sportstøj her? Спортивный магазин на втором этаже. Sportsbutikken er på anden sal. Sportsbutikken er på anden sal. Где можно купить нижнее белье? Hvor køber man undertøj her? Hvor køber man undertøj her? Магазин белья на втором этаже. Undertøjsbutikken er på anden sal. Undertøjsbutikken er på anden sal. Где купить одежду для детей? Hvor køber man børnetøj her? Hvor køber man børnetøj her? Магазин детской одежды на втором. Børnetøjsbutikken er på anden sal. Børnetøjsbutikken er på anden sal. Можно ли здесь вернуть товар? Kan man returnere varer her? Kan man returnere varer her? Да, покажите ваш чек кассиру. Ja, vis din kvittering til kassen. Ja, vis din kvittering til kassen. Сколько стоит парковка в центре? Hvad koster parkering i centret? Hvad koster parkering i centret? Первый час парковки стоит бесплатно. Den første time er gratis. Den første time er gratis. Можно ли здесь купить кофе? Kan man købe kaffe her? Kan man købe kaffe her? Да, кафе на каждом этаже. Ja, der er caféer hver etage. Ja, der er caféer hver etage. Где продают качественные ювелирные изделия?
Hvor sælges fine smykker her? Hvor sælges fine smykker her? Ювелирный магазин рядом с банком. Smykkebutikken er ved siden banken. Smykkebutikken er ved siden banken. Где находится отдел косметики здесь? Hvor ligger kosmetikafdelingen herinde? Hvor ligger kosmetikafdelingen herinde? Отдел косметики на втором этаже. Kosmetikafdelingen er på anden sal. Kosmetikafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные книги? Hvor kan man købe kvalitetsbøger? Hvor kan man købe kvalitetsbøger? Книжный магазин находится напротив входа. Boghandlen ligger over for indgangen. Boghandlen ligger over for indgangen. Где купить качественную кожаную сумку? Hvor køber man en lædertaske? Hvor køber man en lædertaske? Магазин сумок в конце коридора. Taskebutikken er for enden af gangen. Taskebutikken er for enden af gangen. Где находится отдел товаров творчества? Hvor er afdelingen for hobbyartikler? Hvor er afdelingen for hobbyartikler? Отдел творчества на третьем уровне. Hobbyafdelingen er på tredje niveau. Hobbyafdelingen er på tredje niveau. Где можно купить качественные носки? Hvor kan man købe gode strømper? Hvor kan man købe gode strømper? Магазин носков рядом с эскалатором. Strømpebutikken er ved siden af rulletrappen. Strømpebutikken er ved siden af rulletrappen. Где находится отдел товаров сада? Hvor findes afdelingen for haveartikler? Hvor findes afdelingen for haveartikler? Отдел сада на первом этаже. Haveafdelingen er i stueetagen her. Haveafdelingen er i stueetagen her. Где находится отдел канцелярских товаров? Hvor er afdelingen for papirvarer? Hvor er afdelingen for papirvarer? Канцелярский отдел возле главного входа. Papirafdelingen er nær hovedindgangen her. Papirafdelingen er nær hovedindgangen her. Где можно купить качественные зонты? Hvor kan man købe gode paraplyer? Hvor kan man købe gode paraplyer? Магазин зонтов напротив кофейни здесь. Paraplybutikken er over for caféen her. Paraplybutikken er over for caféen her. Где находится отдел товаров рукоделия? Hvor er afdelingen for håndarbejde? Hvor er afdelingen for håndarbejde? Отдел рукоделия на втором этаже. Håndarbejdsafdelingen er på anden sal. Håndarbejdsafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные ремни? Hvor køber man gode bælter? Hvor køber man gode bælter? Магазин аксессуаров рядом с выходом. Tilbehørsbutikken er nær udgangen her. Tilbehørsbutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров кухни? Hvor er afdelingen for køkkenudstyr?
Hvor er afdelingen for køkkenudstyr? Отдел кухни на первом этаже. Køkkenafdelingen er i stueetagen her. Køkkenafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные шарфы? Hvor kan man købe gode tørklæder? Hvor kan man købe gode tørklæder? Магазин шарфов в центре зала. Tørklædebutikken er midt i hallen. Tørklædebutikken er midt i hallen. Где можно купить качественные кошельки? Hvor køber man gode punge? Hvor køber man gode punge? Магазин кошельков возле лифта здесь. Pungebutikken er ved elevatoren her. Pungebutikken er ved elevatoren her. Где находится отдел товаров спальни? Hvor er afdelingen for soveværelsesartikler? Hvor er afdelingen for soveværelsesartikler? Отдел спальни на третьем этаже. Soveværelsesafdelingen er på 3. sal. Soveværelsesafdelingen er på 3. sal. Где можно купить качественные перчатки? Hvor kan man købe gode handsker? Hvor kan man købe gode handsker? Магазин перчаток рядом с лестницей. Handskebutikken er ved siden af trappen. Handskebutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров освещения? Hvor er afdelingen for belysning? Hvor er afdelingen for belysning? Отдел освещения на первом этаже. Belysningsafdelingen er i stueetagen her. Belysningsafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные чемоданы? Hvor køber man gode kufferter? Hvor køber man gode kufferter? Магазин чемоданов в конце зала. Kuffertbutikken er for enden af hallen. Kuffertbutikken er for enden af hallen. Где находится отдел товаров декора? Hvor er afdelingen for boligdekoration? Hvor er afdelingen for boligdekoration? Отдел декора на втором этаже. Dekorationsafdelingen er på 2. sal. Dekorationsafdelingen er på 2. sal. Где можно купить качественные расчески? Hvor kan man købe gode kamme? Hvor kan man købe gode kamme? Магазин расчесок рядом с аптекой. Kammebutikken er ved siden af apoteket. Kammebutikken er ved siden af apoteket. Где находится отдел товаров спорта? Hvor er afdelingen for sportsudstyr? Hvor er afdelingen for sportsudstyr? Отдел спорта на третьем этаже. Sportsafdelingen er på 3. sal. Sportsafdelingen er på 3. sal. Где можно купить качественные зеркала? Hvor køber man gode spejle? Hvor køber man gode spejle? Магазин зеркал напротив входа здесь. Spejlbutikken er over for indgangen her. Spejlbutikken er over for indgangen her. Где находится отдел товаров праздника? Hvor er afdelingen for festartikler? Hvor er afdelingen for festartikler?
Отдел праздника на первом этаже. Festafdelingen er i stueetagen her. Festafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные рамки? Hvor kan man købe gode rammer? Hvor kan man købe gode rammer? Магазин рамок рядом с выходом. Rammebutikken er nær udgangen her. Rammebutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров офиса? Hvor er afdelingen for kontorartikler? Hvor er afdelingen for kontorartikler? Отдел офиса на втором этаже. Kontorafdelingen er på anden sal. Kontorafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные свечи? Hvor køber man gode stearinlys? Hvor køber man gode stearinlys? Магазин свечей в центре зала. Lysbutikken er midt i hallen. Lysbutikken er midt i hallen. Где находится отдел товаров школы? Hvor er afdelingen for skoleartikler? Hvor er afdelingen for skoleartikler? Отдел школы на третьем этаже. Skoleafdelingen er på tredje sal. Skoleafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные вазы? Hvor kan man købe gode vaser? Hvor kan man købe gode vaser? Магазин ваз рядом с лестницей. Vasebutikken er ved siden af trappen. Vasebutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров отдыха? Hvor er afdelingen for fritidsartikler? Hvor er afdelingen for fritidsartikler? Отдел отдыха на первом этаже. Fritidsafdelingen er i stueetagen her. Fritidsafdelingen er i stueetagen her. Где находится отдел товаров шитья? Hvor er afdelingen for syartikler? Hvor er afdelingen for syartikler? Отдел шитья на втором этаже. Syafdelingen er på anden sal. Syafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные шторы? Hvor kan man købe gode gardiner? Hvor kan man købe gode gardiner? Магазин штор рядом с выходом. Gardinbutikken er nær udgangen her. Gardinbutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров пляжа? Hvor er afdelingen for strandartikler? Hvor er afdelingen for strandartikler? Отдел пляжа на третьем этаже. Strandafdelingen er på tredje sal. Strandafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные подушки? Hvor køber man gode puder? Hvor køber man gode puder? Магазин подушек в центре зала. Pudebutikken er midt i hallen. Pudebutikken er midt i hallen. Где находится отдел товаров сна? Hvor er afdelingen for soveartikler? Hvor er afdelingen for soveartikler? Отдел сна на первом этаже. Soveafdelingen er i stueetagen her. Soveafdelingen er i stueetagen her.
Где можно купить качественные одеяла? Hvor kan man købe gode dyner? Hvor kan man købe gode dyner? Магазин одеял рядом с лестницей. Dynebutikken er ved siden af trappen. Dynebutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров йоги? Hvor er afdelingen for yogaudstyr? Hvor er afdelingen for yogaudstyr? Отдел йоги на втором этаже. Yogaafdelingen er på anden sal. Yogaafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные коврики? Hvor køber man gode måtter? Hvor køber man gode måtter? Магазин ковриков напротив входа здесь. Måttebutikken er over for indgangen her. Måttebutikken er over for indgangen her. Где находится отдел товаров музыки? Hvor er afdelingen for musikartikler? Hvor er afdelingen for musikartikler? Отдел музыки на третьем этаже. Musicafdelingen er på tredje sal. Musicafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные наушники? Hvor kan man købe gode hovedtelefoner? Hvor kan man købe gode hovedtelefoner? Магазин наушников рядом с выходом. Hovedtelefonbutikken er nær udgangen her. Hovedtelefonbutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров фото? Hvor er afdelingen for fotoartikler? Hvor er afdelingen for fotoartikler? Отдел фото на первом этаже. Fotoafdelingen er i stueetagen her. Fotoafdelingen er i stueetagen her. Где находится отдел товаров видео? Hvor er afdelingen for videoartikler? Hvor er afdelingen for videoartikler? Отдел видео на втором этаже. Videoafdelingen er på anden sal. Videoafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные кабели? Hvor kan man købe gode kabler? Hvor kan man købe gode kabler? Магазин кабелей рядом с лестницей. Kabelbutikken er ved siden af trappen. Kabelbutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров игр? Hvor er afdelingen for spilartikler? Hvor er afdelingen for spilartikler? Отдел игр на третьем этаже. Spilafdelingen er på tredje sal. Spilafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные джойстики? Hvor køber man gode joysticks? Hvor køber man gode joysticks? Магазин джойстиков напротив входа здесь. Joystickbutikken er over for indgangen her. Joystickbutikken er over for indgangen her. Где находится отдел товаров связи? Hvor er afdelingen for kommunikation? Hvor er afdelingen for kommunikation? Отдел связи на первом этаже. Kommunikationsafdelingen er i stueetagen her. Kommunikationsafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные чехлы?
Hvor kan man købe gode covers? Hvor kan man købe gode covers? Магазин чехлов рядом с выходом. Coverbutikken er nær udgangen her. Coverbutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров печати? Hvor er afdelingen for printartikler? Hvor er afdelingen for printartikler? Отдел печати на втором этаже. Printafdelingen er på anden sal. Printafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные картриджи? Hvor køber man gode blæpatroner? Hvor køber man gode blæpatroner? Магазин картриджей в центре зала. Blækbutikken er midt i hallen. Blækbutikken er midt i hallen. Где находится отдел товаров сети? Hvor er afdelingen for netværksudstyr? Hvor er afdelingen for netværksudstyr? Отдел сети на третьем этаже. Netværksafdelingen er på tredje sal. Netværksafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные раутеры? Hvor kan man købe gode routere? Hvor kan man købe gode routere? Магазин роутеров рядом с лестницей. Routerbutikken er ved siden af trappen. Routerbutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров звука? Hvor er afdelingen for lydudstyr? Hvor er afdelingen for lydudstyr? Отдел звука на первом этаже. Lydafdelingen er i stueetagen her. Lydafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные колонки? Hvor køber man gode højttalere? Hvor køber man gode højttalere? Магазин колонок напротив входа здесь. Højtalerbutikken er over for indgangen her. Højtalerbutikken er over for indgangen her. Где находится отдел товаров света? Hvor er afdelingen for lysudstyr? Hvor er afdelingen for lysudstyr? Отдел света на втором этаже. Lysafdelingen er på anden sal. Lysafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные лампы? Hvor kan man købe gode lamper? Hvor kan man købe gode lamper? Магазин ламп рядом с выходом. Lampebutikken er nær udgangen her. Lampebutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров тепла? Hvor er afdelingen for varmeudstyr? Hvor er afdelingen for varmeudstyr? Отдел тепла на третьем этаже. Varmeafdelingen er på tredje sal. Varmeafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные обогреватели? Hvor køber man gode varmeovne? Hvor køber man gode varmeovne? Магазин обогревателей в центре зала. Varmeovnsbutikken er midt i hallen. Varmeovnsbutikken er midt i hallen. Где находится отдел товаров холода? Hvor er afdelingen for køleudstyr? Hvor er afdelingen for køleudstyr?
Отдел холода на первом этаже. Køleafdelingen er i stueetagen her. Køleafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные вентиляторы? Hvor kan man købe gode ventilatorer? Hvor kan man købe gode ventilatorer? Магазин вентиляторов рядом с лестницей. Ventilatorbutikken er ved siden af trappen. Ventilatorbutikken er ved siden af trappen. Где находится отдел товаров уборки? Hvor er afdelingen for rengøringsartikler? Hvor er afdelingen for rengøringsartikler? Отдел уборки на втором этаже. Rengøringsafdelingen er på anden sal. Rengøringsafdelingen er på anden sal. Где можно купить качественные швабры? Hvor køber man gode gulvmopper? Hvor køber man gode gulvmopper? Магазин швабр напротив входа здесь. Gulvmoppebutikken er over for indgangen her. Gulvmoppebutikken er over for indgangen her. Где находится отдел товаров стирки? Hvor er afdelingen for vaskeartikler? Hvor er afdelingen for vaskeartikler? Отдел стирки на третьем этаже. Vaskeafdelingen er på tredje sal. Vaskeafdelingen er på tredje sal. Где можно купить качественные корзины? Hvor kan man købe gode kurve? Hvor kan man købe gode kurve? Магазин корзин рядом с выходом. Kurvebutikken er nær udgangen her. Kurvebutikken er nær udgangen her. Где находится отдел товаров глажки? Hvor er afdelingen for strygeartikler? Hvor er afdelingen for strygeartikler? Отдел глажки на первом этаже. Strygeafdelingen er i stueetagen her. Strygeafdelingen er i stueetagen her. Где можно купить качественные инструменты? Hvor kan man købe kvalitetsværktøj? Hvor kan man købe kvalitetsværktøj? Магазин инструментов в конце коридора. Værktøjsbutikken ligger for enden af gangen. Værktøjsbutikken ligger for enden af gangen. Где можно купить качественные краски? Hvor kan man købe kvalitetsmaling? Hvor kan man købe kvalitetsmaling? Магазин красок на первом этаже. Malerbutikken ligger i stueetagen her. Malerbutikken ligger i stueetagen her. Где находится отдел товаров ремонта? Hvor ligger afdelingen for reparationsartikler? Hvor ligger afdelingen for reparationsartikler? Отдел ремонта в северном крыле. Reparationsafdelingen ligger i den nordlige fløj. Reparationsafdelingen ligger i den nordlige fløj. Где находится отдел женских сумок? Hvor ligger afdelingen for dametasker? Hvor ligger afdelingen for dametasker? Отдел сумок на втором этаже. Taskeafdelingen ligger på anden sal. Taskeafdelingen ligger på anden sal. Где можно купить качественные полотенца? Hvor kan man købe kvalitetshåndklæder? Hvor kan man købe kvalitetshåndklæder?
Отдел текстиля находится на этаже. Tekstilafdelingen ligger på denne etage. Tekstilafdelingen ligger på denne etage. YouTube channel Spoken Languages.